Hej og velkommen til Fokus på Nimio. I dag skal det handle om rens og tonic. Eller som Nimio vil kalde det, ja, cleansing gel. Og der findes to forskellige. Og så kalder de det for conditioner. Og conditioner, det er det, du normalt vil forstå ved en skin tonic. Det er bare et andet ord for samme ting. Og så er der lige en stor forskel på, hvordan vi vil anbefale, at du bruger dem. Så er der også kun én ting at konstatere, når det kommer til det der med at rense hud. Det skal gøres både morgen og aften, det skal gøres hver dag. Der kan eventuelt udføres en dobbelt afrensning, det kan jeg komme tilbage til lige om et øjeblik. Uanset hvad, hvis du vil have et professionelt resultat med din hudpleje, og nu er du jo ude at købe professionelle produkter hos en professionel hudbehandler, ja, så findes der altså ikke nogen lave gærer, og der findes ikke rigtig nogen mirakelkure. Vil du have det bedste ud af dine plejeprodukter, så skal du også starte på et rent canvas. Og ja, det er altså både morgen og aften, der er ikke rigtig nogen undskyldninger. Jeg ville ønske, at jeg lige havde nogen at kunne fyre af, så ville jeg nok blive både rig og populær. Men det er desværre, der er kun at tage den slagne vej. Nimios Cleansing Gel, den klassiske. Det vil sige den, der bare hedder Cleansing Gel og ikke Cleansing Gel Light. Den er med lidt frugtsyre i. Der er 1,4% af det, vi kalder AAAHA-komplekset i, som er særligt for Nimio, som består af mælkesyre, sukkersyre og citronsyre. Det giver ikke en voldsom eksfoliering, men det giver lige den der daglige hudfornyelse, en progressiv tilvænning til, at huden møder lidt af denne her syre, som både vil være fugtoptimerende, en lille smule cellefornyende, og så vil det hele tiden holde huden lidt op på beatet og gøre den klar til de ting, der følger efter. Så det er ikke ret meget, og det er også ok, den skal jo ikke blive på huden så længe. Havde du valgt den, der hedder Cleansing Gel Light, så er den uden AHA, men til gengæld har den den milde form for frugtsyre, der hedder PHA eller lactobioniksyre. Det kan en sart hud bedre tolerere, da den ikke kommanderer så meget med, at huden skal begynde at forny sig selv og lytte og forynge sig osv. Så det er en lidt smartere ting, hvis huden er reaktiv og ikke er i balance, og i det hele taget er lidt ked af det. Man bruger ikke frugtsyre på en hud, som er ked af det. Det er lidt som at sparke til nogen, der ligger ned. Så en ting ad gangen, og PHA kan til gengæld være meget genopbyggende. Så uanset hvilken en af dem du bruger, er det morgen, så tag 1-2 pump ud af din flaske og bare fordel det direkte på huden. Det kan godt lige føles lidt tørt og lidt klistret, men prøv at gøre det uden at blande op med vand og uden at fugte hænder eller ansigt først. Rens både ansigt, hals og dekoltering, altså de områder, der altid er eksponeret for forurening, hver evig eneste dag året rundt, så vi virkelig får aflastet huden bedst muligt. Her handler det om at fjerne, ja, både sved og talg og kattehår og menneskeceller og mandens hårvoks, eller hvad det nu kan være, man har ligget og sovet i. Så man starter altså også morgenen med sådan en afrens. Når den lige har siddet et halvt helt minut, så gør den lidt våd med fingerspidserne, få den emulgeret op, og så et halvt helt minut igen, så vasker du den af. Du kan hoppe ind i badet, og så kan du lige tage en tur mere derinde, hvor huden og hænderne nu er fugtige, og det er helt ok, men prøv, hvis du ikke har gjort det før, at lave den her dobbeltrenserutine, hvor du starter med en rens på tør hud, en rens på fugtig hud. Det behøver ikke koste dig mere produkt eller mere tid. Hvis du plejer at tage frem og på våd hud og alting, tag både 1 og 2 og 3 pump, fordi du føler dig rig, og så putter du vand på, og så skummer du det op for at få det til at strække bedre, så er der nogle ulemper ved det, jeg lige vil fremhæve. 1. Du dræber syren, når du tilsætter for meget vand. 2. Det er ikke skummet, der renser. Det her er et sulfatfrit, sæbefrit produkt. Det er syren og de andre renseingredienser i øvrigt, der skal ind og gøre forskellen. Så prøv at lade være med at strække med så meget vand. Prøv et rent koncentreret pump i stedet for, uden at emulgere den op, i hvert fald i første afrens. Så ja, det kunne i stedet for de der 2-3 pump og flere minutters arbejde bare være et pump, et minut og af, et pump, et minut og af. Så får du dobbelt resultat, men du har brugt samme mængde af samme tid. Sådan er vi så gode til at prædike dobbelt afrens inden for den professionelle hudplejeverden. Om aftenen endnu mere vigtigt, og det kan godt være, der skal en lille smule mere til, hvis du har meget makeup på eller opholder dig i et meget forurenet miljø med mange partikler i luften. Store byer og forskellige industrier osv. Men indeklima skal man heller ikke undervurdere. Skærmstråling afgiver også forurenende partikler i sig selv, mest i form af fri radikaler, som går ind og skader i huden. Men i det hele taget, så har vi stearinlys og stearinlys og mange andre ting, dampe for maling, og det kan stå på længe efter, man også har malet. Så der er altid god grund til at passe på sin hud og starte, altså med den her rens. Så om aftenen også en dobbelt afrens. Prøv det der med at gøre det lidt på den tørre hud først. Fordel den så godt du kan, når det begynder at føles lidt for stift og ubehageligt. Emulger den op. Lad den sidde lidt. Lad den sidde, mens du børster tænder, eller hvad du lige skal gøre. Og så lad den virke måske 1 eller 2 minutter. Længere tid,
Behøves ikke. Vaskes altid af med vand, og ja, du kan godt bruge den i badet, men glem det der skummeri. Det er noget, der hører klassisk hudpleje med sulfater og skummeffekt til. Det er ligesom nogle typer tandpasta skummer meget, nogen gør ikke, og det er ikke det, der afgør, om det er en god tandpasta. Conditioneren er også interessant, fordi du jo netop tænker, at en skin tonic, det er noget, som skal balancere hudens pH-værdi, fordi der er så meget kalk i det danske hanevand, og det er egentlig bare det, den skal. Og så er der nogen, der kan være lidt beroligende, nogen kan være fugtende, givende, nogen kunne måske være sådan lidt antibakterielle, hvis man kæmper med akne. Det er den meget klassiske tankegang igen. Her der har vi produktet, alle kan bruge. Igen findes der to conditioner. Der findes bare den, der hedder conditioner for Nimio, så findes der også en conditioner light, ligesom der findes en cleansing gel light. Og light er sjovt nok igen til den mere sarte, reaktive hud, som ikke er tilvænnet eller klar til at være i syrebehandling. Samme ingrediensfordeling, PHA lactobionic over i cleansing gel light, der er det ikke interessant at tale om procenter, men det er det i rigtig høj grad på den klassiske conditioner, for der er hele 7% af Nimios triple AHA kompleks i, og det er rigtig meget. Nu begynder det både at virke hudfornyende, pilende, altså på alle måder er med til at fjerne døde hudceller, og gå ned og stimulere ned i dybden på anti-age, kan man sige, niveauer ved at virke cellestimulerende, vække cellernes effekt. Også vores fugtproduktion og fugtbinding nede i huden, for det der hedder glykosaminoglykaner, bliver også stimuleret af de her lidt dybdegående syre, som især sukkersyren er. Conditioneren er udstyret med en spray, men det er på ingen måde meningen, at du skal tage den og bare spraye den på. Det kunne man godt med light, fordi den ikke indeholder 7% stærk syre, men det går ikke med den almindelige. Så der er det altså rigtig vigtigt, at du sprayer den ud på vatrondel, eller endnu bedre, der hvor du køber Nimio, kan du også købe gaze, sådan lidt i små eller store stykker. Det her det er et af de store, som hedder 10x10. Det kan man godt folde ud, og man kan også godt klippe dem over, så man har til lidt, man kan bruge mere end en gang, fordi fnuller jo ikke ligesom vat. Man kan godt lige tage her på midten, klippe over med en saks, og så kun bruge det halve. Når det er gjort, så folder man den rundt om sine fingre, som en lille vaskeklud her, sprayer lige præcis på det stykke, man skal bruge, og så går man ellers i gang med at lige blidt, ikke hårdt og skrubbende, men blidt få cirklet sit ansigt igennem, mens man lige sprayer lidt mere og lidt mere, så det hele ikke havner et sted. Hvorfor putte en spray på, hvis vi ikke skal spraye med den? Det er faktisk for at spare på dit produkt og fordele det bedre. Det vil faktisk. Det vil give dig et mere drøjt produkt, du har over længere tid. Men hvis du synes, det er helt håbløst, så skal du velkommen til at skrue pumpen af og hælde ud af flasken, men så bruger du helt sikkert mere, end du har brug for. Så spray lidt ad gangen, og så som sagt få cirklet alle de områder, du har renset igennem. Husk din hals, husk din dekoltering hernede. Du har ikke lyst til at ligne så en gammel valnød eller noget, katten har hængt i før tid. Og det her, det er anti-age, det er ikke bare pH-balancering. Det er det også, men det er det mindste af det hele. Det virker ikke ultra fugtgivende i sig selv, men det virker meget fugtstimulerende, så huden bliver bedre til at lave tingene selv. Og det er hele Nimios filosofi. Genopdragelse, lær at hænge din jakke op selv. Mor gider ikke gøre det hver gang, men jeg vil gerne være der og hjælpe dig de første par gange, og så er det også det. Så skal den selv. Så det er derfor, vi nogle gange betragter Nimio lidt som en hård bootcamp, men det giver dig altså også en stærk og meget mere selvstændig hud. Så prøv at overveje det her med gazen, som der findes ikke noget, der hedder fysisk scrub med korn i Nimios regi. Der bruger vi enzymer eller syre, altså de biologiske kemiske former for fjernelse af døde hudceller. Men lige her med gazen får man en meget fin og blid overflade eksfoliering, og lige den der ekstra stimulering, der også gør, at produktet trænger bedre ind. Så din conditioner, den skal altså ikke sprays på. Øjnene vil ikke bryde sig om den. Lad være at køre den ind over dine øjne. Det vil højst sandsynligt irritere din øjenlåg. Det er kun for en meget garvet hud, den kan lære det. Men ikke i starten. Der kører du udenom. Øjnene skal nok klare sig. Du kan putte din TDS eller pre and post eller booster og din øjenprodukt ind over der om lidt. Så vi skal sige lidt farvel til den der klassiske tankegang om, at en skin tonic skal genoprette skaderne efter en rens. For vi har ikke gjort skade. Vi har lige renset med en syreholdig og sur cleansing gel, som er helt nede at have en pH-værdi på 4,5. Det er lavere end hudens egen pH-værdi, så slet ikke den der klassiske sæbe- og sulfatsnak. Så når du ikke skader noget, så er der heller ikke så meget at reparere. Og det her, det er meget mere end bare en rens og en toner, som egentlig tit er sådan lidt, vi vil bare gerne videre til serummet og ampullerne og maskerne og cremerne og peelingerne og alt det andet, vi kan gøre. Her, der starter rigtig meget af din hudfornyende rutine bare ved det, at du renser og bruger din conditioner både morgen og aften.
Og derefter, ja, så kan du påføre dine fugtprodukter med og uden TDS, pre- and post-booster, hvad du nu er nået til i Nimio-regiet, din dag- eller din natcreme, altid din solbeskyttelse om dagen, uanset årstid. Så jeg håber, det giver dig en lille fornemmelse og følelse af, hvorfor er det så kraftigt, når man føler, altså hvorfor føles det som sådan en lidt kraftig prikken effekt, når man bruger sin conditioner, hvorfor må den ikke bare sprays på osv., det er et aktivt, pilende, hudfornyende, matterende og talregulerende, men også antibakterielt, uden at være med risiko for resistens, men sådan modvirker vækst af patogene bakterier. Så det er et meget aktivt produkt. Så hellere spare lidt på det, men prøv det her med gasen. Det suger også mindre end for eksempel vatrondeller gør, for det æder meget dit produkt. Dobbeltrens, venner. Både morgen og aften. Cleansing gel. Først tør hud, så fugtig hud. Altid vask grundigt af. Conditioner. Prøv det på gase. Og så tænk på det som en eksfoliering mere end bare en toner. Så får du simpelthen en hud, der kommer i topform, og så er du også rigtig godt inde på forebyggelse af ældning eller aktiv at modvirke linjerynker og forstørrede porer. Tak fordi du så med, og ha' det godt. Hej hej.